Så jeg vil gerne forklare, hvordan at jeg har lavet det her slideshow-galleri ved hjælp af JavaScript, HTML og CSS. Så herover der har jeg min JavaScript-kode, og det første jeg har gjort, det er, at jeg har erklæret et variabel, der hedder slideindex, og det her variabel har jeg så givet en værdi på 1, som så gør, at det er det første slide i mit slideshow, der bliver vist. Derefter så har jeg kaldt en funktion, eller min funktion, der hedder show slides, og den har så fået mit variabel slideindex som parameter, hvilket gør, at det er det første slide i slideshowet, der bliver vist efter siden er loadet. Derefter har jeg så lavet en funktion, der hedder plus slides, og den her funktion, den ændrer slideindex ved brug af værdien n, og det er så det, der gør, at brugeren kan navigere frem og tilbage mellem slides. Der gøres brug af operatoren plus lige med, og det gør, at slideindex bliver opdateret ved at lægge n til den nuværende værdi af slideindex. Så for eksempel hvis slideindex oprindeligt er 1 og n er 1, så vil slideindex, når operationen er fuldført, så vil den være 2. Så det betyder, at man kører frem i slideshowet. Og hvis n er minus 1, så vil det reducere slideindex, så man kører tilbage. Så har jeg en funktion, der hedder current slide, hvor jeg så har sat slideindex til at være værdien af n. Og det er så det, der gør det muligt at se et specifikt slide ved at klikke på en af de her små thumbnails, der er i bunden af slideshowet. Og så har jeg så min selve funktionen show slides. I den her funktion, der starter jeg med at erklære 3 variabler. Den første, det er variablen i, som jeg bruger nede i min forløber. Den næste, det er variablen slides, som gør det, at den går ind i mit HTML-dokument, og så finder den alle de elementer, der har en klasse ved navn slides. Så det er alle mine billeder, jeg har her i min HTML. Og derefter har jeg så mit variabel dots, som gør præcis det samme, bare med mine thumbnails i stedet for. Så har jeg derefter 2 if-sætninger. Og den første if-sætning, den gør så det, at når man kommer til det sidste slide i slideshowet, så, og man så prøver at gå videre, så ryger man tilbage til det første slide. Der kan man så se her, at jeg har skrevet, at hvis n er større end antallet af slides, så skal slideindex være sat til 1. Og det er så det, der gør, at man ryger tilbage til det første slide. Så når jeg kører frem til det sidste slide her, og sidste slide, så prøver jeg at trykke videre, og så kommer jeg tilbage til det første. Derefter så i den næste if-sætning, der har jeg sagt, at hvis n er mindre end 1, så skal slideindex sættes til det fulde antal af slides. Og det er så det, der gør, at man kan navigere frem til det sidste slide i slideshowet. Derefter så har jeg 2 for-lykker. I den første lykke her, der gør jeg egentlig det, at jeg styler mit array af slides, så det ikke bliver vist. Og det er derfor, at jeg giver det en display på none. Og det er en del af det, der gør, at det ikke er alle slides, der bliver vist på én gang, men kun det aktuelle slides, eller det aktuelle slide. Man kan se her, at jeg først har skrevet, at min variabel i skal være lige med 0. Derefter har jeg skrevet, at den her lykke skal virke, så længe at antallet af slides i mit slideshow er større end i. Og eftersom at jeg har flere end 0 slides, så vil
slideshowet fungere, eller så vil koden fungere. Og derefter har jeg så skrevet, at lykken skal ændres med 1. Altså, så det vil sige, at der skal blive tilføjet 1, så man går ligesom videre til det næste slide. Og derefter har jeg så puttet noget styling på mit array af slides, hvor jeg så som sagt har gjort, så mine slides ikke bliver vist. I den næste forlykke her, der har jeg så igen skrevet, at værdien af i er 0. Og der har jeg så sagt, at lykken skal virke, hvis antallet af thumbnails er større end i. Og igen, jeg har også flere end 0 thumbnails, så derfor virker den her lykke også. Det jeg så har gjort her, det er, at jeg har brugt en metode, der hedder replace. Og den her metode, den gør så det, at den går ind og erstatter klassen med navnet active med en tom linje, så ingenting. Og man kan se, hvis man går ind i min CSS, at det som active-klassen gør, det er, at den giver mine thumbnails en fuld opacitet og en sort kant. Så det den her lykke gør, det er egentlig bare, at den fjerner det. Hvilket så gør, at det kun er eller det er så med til at gøre, at det kun er den aktuelle thumbnail, altså den thumbnail, man har klikket på, som der vil være på fuld opacitet og have en sort kant. Og det kan man så også se hernede på de 2 sidste linjer, hvor jeg har skrevet, at mit array af slides skal have jeg har givet det noget styling, hvor jeg så har skrevet display block, som så gør, at det er det aktuelle slide, der bliver vist. Og fordi at mit array har starter med et indeks på 0, så har jeg skrevet slide index -1, fordi så passer det med, at det første indeks i mit array, det er det første slide i slideshowet. Og det er så, der gælder så også nogenlunde det samme her i den sidste linje, hvor jeg så har sagt, at det er den aktuelle thumbnail, altså den thumbnail, man har klikket på, som hvor der skal tilføjes den her klasse active, som så er det, der gør, at når man har klikket på den, så får den fuld opacitet og får en sort ring, en sort kant omkring sig.